sådan en ting, der kan holde kameraet. Den skulle være meget fix, hvis man sætter den rigtigt på. Men det er lige ved at finde ud af, hvordan jeg gør. Hvad var det nu, du sagde om Donna i går? Ja. Det er fordi, vi snakkede om Tori Spelling. Donna Martin, Beverly Hills. Snakkede vi om, at hun nok havde fået rollen, fordi hendes far var instruktør også. Så sagde hun, hun var ikke ret køn. Og så siger jeg så, men det behøver man jo heller ikke at være for at gøre fjernsyn, men hun er bare så langt fra. Ej, du er faktisk ikke så god til at huske mere, mor. Du er ved at blive gammel. Jeg tror ikke, du skal låne bilen. Jo. Nå, men jeg har lige sat min mor af, fordi jeg skal have bilen. Jeg tror lige, jeg kan nå til min farmor og se, hvordan hun er. Happy golden, don't worry, children. Nå, hun havde det godt. For du vil jo godt, at jeg er din. Og det er UMC, hvordan vi anvender dig og din. Det er ikke for at være pessimistisk eller noget, men jeg hader reklamer i radioen. På 3999. De er stressende. Altså, jeg bliver aldrig elitebilist. Det var bare min storebror sagde i går, at når man har kørekort i 10 år, så er man elitebilist. Så kan jeg godt sige, at det er fandme aldrig. Jeg har skyndt mig hjem, fordi jeg kommer Tori Spelling i går aften Danmark. Så jeg er lidt spændt på, hvordan han, Just Off, han klarer det interview. Ej, jeg skal du få det, Donna. Fuck, hun er blevet gammel. Ej, så har jeg fået sådan et mærke her, fordi jeg sidder sådan her med min hånd og min ring. Det er mærkeligt, at hun er blevet så gammel. Jeg elsker den serie. Jeg elsker Beverly Hills. Jeg har været fan i 16 år nu. Men fandme sjovt at se, hvordan de ser ud nu, de skuespillere der. I dag, der har jeg besøg af hende her. Vi skal i aften til Christian Fuhlendorf. Så vi skal lige have lagt noget makeup, og så har jeg givet ansvaret i dag til Amanda, fordi hun har lidt mere forstand på makeup end mig. Hvis nogen af jer har lagt mærke, så går jeg faktisk ikke så tit med makeup. Prøv at høre, jeg har stadig den her puder fra H&M. Det er sådan en, som folk havde dengang de var 13. Så det er dit ansvar i dag. Det eneste, jeg sådan gerne vil prøve det der kontur. Put din foundation på. Skal jeg selv gøre det? Skal jeg gøre det? Sponge. Beauty blender hedder det altså. Så langt er jeg altså med. Mm. Kunne du ikke sidde stille med dit hoved? Tulle eller hvad så? Hvad? Jeg gør ikke noget. Ej, jeg gjorde virkelig ikke noget. Det er lige det. Tulle. Sådan, jeg tror det synes jeg det er nok. Okay, vi har en base. Hvad er det for et mærke? NYX. Hvad får du på nu så? Den lyseste af dem alle sammen. Under øjnene. Ej, du har stadig den der arv i en piercing. På tændingerne, og så på dit kæbeparti. Plejer det ikke være sådan nogle mørke streger, man plejer at lave? Jo, men du skal jo ligesom... Ej, jeg gider simpelthen ikke til at forklare dig det. Prøv at tænke på, at der er nogen, der gør det her hver dag. Hende der Kardashian. Hvad? Kardashian. Er det ikke meget mørkt? Det er jo meningen, det skal være det. Vi må se det på kameraet. Ej, det er flot. Du skal ikke markere min næse, så bliver den større, end den er. Ej, det gør den faktisk ikke, den bliver faktisk lidt mindre. Ej, jeg fik det i øjet af pulver. Highlight. Ja. Det var min knæ. Hørte du det? Jeg er virkelig bare så bagud med sådan noget her. Hvorfor jeg aldrig blev lært det, fordi jeg har været så gode veninder i så mange år. Fordi du har en storebror. Fordi du gider ikke det der. Det har jeg aldrig sagt. Du har en lillebror, der vil lære det. Vil du lære det? Det kunne da være fint. Så jeg skal ikke have den her knold i byen for en gang skyld. Jeg skal lige krølle mit hår. Så er jeg faktisk færdig. Jeg har fået lagt makeup. Jeg har fået krøllet mit hår. Kommer du? Ja, vi er to helt nye mennesker. Så nu har vi lige tid til at sidde der, så skal vi tjekke Christian Fuhlendorf. Tulle, der kommer så meget en bil. Jamen, det er da ikke vores skyld. Sagen er den, at jeg så Christian Fuhlendorfs show for at gøre en kort historie lang hedder den. Nej, jo. For at gøre en lang historie kort. Nej, kort historie lang. Det kommer jo om historien er lang eller kort. Det er den jo. Det er en kort historie, der bliver gjort lang. Okay. Og jeg griner så meget af det. Så er det fjernsyn, og 5 minutter efter, så havde jeg bestilt billetter. Jeg føler virkelig, vi går stærkt. Hvad har du så under forventninger? Hvis jeg kan snakke om det der barn der, så går jeg. Men du synes ikke altid, at han har været sådan mega sjov. Nej, jeg synes, han er mega arrogant. Men det er mærkeligt, fordi vi har samme humor. Så det er sådan, hvis jeg synes, han er sjov, så burde du også. Det kan kun gå op ad bakke. For mig og nedad for dig. Ja, det er faktisk rigtigt nok. Der står en and midt på vejen. Her midt i Nordkraft. Hej. Se, hvem vi har fundet. Hvilke forventninger har du? De er pisse gode. Jeg skal pisse i bukserne, men det er så sjovt. Okay, det er rimelig høje forventninger. Til det er glad ud. Vi er her. Så er mit showet øje. Mit øje løber så meget. Og jeg må sige, at jeg er mildest talt skuffet. Jeg er sådan virkelig irriteret. Helt seriøst, de jokes, han sagde, der var de sjoveste, ikke også? Dem havde jeg set i Comedy Zoo, der var også her i København. Det er fordi, det der, de tester det. De to bedste jokes, dem havde jeg hørt.
Hende der så ved siden af, der var fuldstændig færdig fra start til slut. Det var det. Det var sjovt. Det var, jeg grinte. Jeg hyggede mig. Så det, det blev faktisk præcis sådan, som vi havde forudset. Jeg blev pisse skuffet, og du blev ikke andet end positivt overrasket. Ja. Ja. Det har været en god aften, men den er da slet ikke slut. Natten er unge. Vildt crazy og impulsive byture, som vi har planlagt siden januar. Dagen derpå. Jeg er træt, og kaffen sover stadigvæk. Hvorfor er min stemme så hæs? Det er mærkeligt. Jeg var lidt skuffet i går, må jeg sige. Men det var sjovt. Og det er jo ikke hans skyld, at jeg vælger at gå ind og se ham optræde på Comedy Zoo, hvor han egentlig tester sine jokes af. Jeg kan ikke gøre andet end at anbefale folk at se ham, fordi at... Ja, han er sgu nice. Ja, vi ses. Hej. Hvad er det, vi skal snakke om? Jeg gider ikke snakke med dig. Jeg gider virkelig ikke snakke med dig. Du smasker og tænker træls. Prøv at høre. Nej.